Jeg har beundret, at du havde mod til at stille op i forbindelse med MeToo, fordi det koster altid for kvinder. Hvor fik du det mod fra? Jeg tror, helt grundlæggende fik jeg det mod fra andre kvinder. Jeg fik et mod ved, at vi var en del kvinder, der stod sammen på tværs af det politiske spektrum. Og ja, det at stå skulder ved skulder med andre kvinder, men jo også noget mod ved at stå på skuldrene af kvinder som dig og dem på din generation, har jo også givet det mod til at se, at der er nogen, der har gjort noget lignende før os. Ikke? Det har helt klart også været med til at give mod, men klart det her med, at vi kunne være flere, der gik ud på en gang og se fra på samme tid. Det tror jeg er en super vigtig pointe, og det vil også være noget, jeg sagde, var karakteristisk for mit liv, at man har brug for, at der er flere, der står, der står sammen. Da vi kom ind allerede der i 1972 og lavede Kaffeklubben, der var Kaffeklubben netop også noget, hvor vi var sammen, og hvor vi vidste, at der var nogle kampe, som vi skulle tage. Og der var tre kvinder og kun to mænd. Vi vidste, at vi skulle slås, men indtil jeg blev minister i 1973, der gik det egentlig meget stille og fredeligt, og vi synes folk var ret søde og sådan noget. Men så sprang jeg jo simpelthen alle rækkefølger, og de gamle mænd blev rasende over, at sådan en ung kvinde blev minister. Så der fik jeg hele dynen ned over mig på fuld kraft. Og det var en overraskelse. Altså det havde jeg ikke set komme, og vi havde været meget forsigtige med, hvordan vi gik klædt, og vi skulle ikke bare være de der unge, kønne damer, men seriøse politikere. Og så var jeg lige pludselig Ankersen i pinde op. Ja. I har aldrig sådan udtalt det med, at valg var valgt, fordi jeg havde kvinde, men I har aldrig været bange for at stå på mål for at tage den plads som kvinder, eller omtale jeg selv som kvinder og så videre, ikke? Fordi det kan jeg i hvert fald mærke for min egen generation, at der i hvert fald har været en periode, hvor man helst skulle lægge lidt låg på det og tænke over, hvordan man så ud, hvis man gerne ville være med, ikke? Men det skulle vi også. Ja. Altså, vi tænkte faktisk også en del over det. Ja. Vi gad ikke bare blive placeret som de der unge, kønne, ligegyldige damer. Og derfor støttede jeg sådan set også, da de kom, de der unge generationskvinder, der sagde, de vil have lov at have stor barm, og de vil have lov at være nedringet, og de vil have lov at tværke, og de vil bare have lov at være alt det, kvinder kunne have. Og jeg tænkte, fedt, lad dem prøve. Og jeg sagde, da jeg snakkede med dem, ja, tænk jer nu om, altså, pas på, hvad sådan en reaktion bliver på lidt længere sigt. Ja, men der var jo noget opløftende ved, at de sagde, jamen vi er kvinder, og vi ser sådan ud, og det skal man også kunne se. Mm-hmm. Og der har sådan ligesom været den der skam hos kvinder, at det var nok mig, og jeg gjorde nok noget, og måske var min nederdel for kort, og havde jeg været for indladende til, at efter jeres aktion, så siger jeg, nej, det var ikke din skyld. Mm. Det er ikke dig, der skal skamme sig. Vi skal simpelthen ikke finde os i det. Ja. Og det er jo et meget, meget stort skridt, i forhold til, hvor langt vi nåede i min generation. Ja. Det har betydet rigtig meget for mig, også bare i hele den her MeToo-debat, at du var en af de første kvinder til at stå offentligt og sige, at det er rigtigt, det der blev gjort, og det er vigtigt, det der blev gjort. Og det har betydet rigtig meget for, at jeg ville fortsætte den kamp i mange måneder efter. Så det er nok min anbefaling til dig at blive ved, fordi det betyder rigtig meget, at få en opbakning for sådan en som dig, men jo også at kunne spejle sig i, at der er en fremtid, selvom at man måske har provokeret nogen eller stukket hovedet for langt frem, ikke? Ja. At der er en fremtid i det. Så det blev ved med at dele dine erfaringer. Det er rigtig vigtigt. Hvad jeg vil sige til dig, det er sådan set at bygge på noget af det, du selv har sagt, nemlig hold fast i det der med, at I er flere. Mm. Brug kræfter og tid og omtanke på at se hinanden og snakke om de ting, I oplever. Jeg tænker på med dine bøger her, og den seneste bog også, hvordan kan det være, at du så stålfast har haft det her ligestillingspolitiske, eller i hvert fald kvindeperspektiv med hele vejen?
Jeg tror, jeg har været meget tidligere optaget af den franske filosof og forfatter Simone de Beauvoir, som jo formulerede det her med, at man fødes ikke som kvinde, man bliver det. Ja. Og jeg har været meget opmærksom på, hvad kulturen og hvad omgivelserne spillede af rolle for den person, man kunne være. Og der synes jeg jo, at jeg igennem mit politiske liv har oplevet så mange forskellige ting, og det har jo altid haft udgangspunkt i, at jeg var kvinde. Det er ikke sådan, at jeg føler, at jeg er blevet diskrimineret, for jeg har jo fået den ene spændende post efter den anden. Men jeg har i meget høj grad altid været bevidst om, at jeg var kvinde i de sammenhænge, som jeg så kom ind i. Og da jeg kom over de tidlige år med at være bange for, hvordan jeg så ud, så har jeg selvfølgelig også sørget for at se så pæn og lækker ud som overhovedet muligt. Klart.